Ja. Dann hast du Stream. Ja, nee. Hallo. Skal vi spille stream? Eller spille? Dunk, hvor er du? Skal vi spille forskel i den her stream? Skal vi hvad for kan det være noget? Skal lige spille. Er det noget, det hedder? Jeg kan ikke huske det. Men kan jeg tage det? Forskellige spil. Ja, for eksempel som. Hestespil og alt muligt. Ja, det er lige hele den her. Happy Pony. Det er ikke særlig lavt. Eller nej, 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 nej. Nej, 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 nej. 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 Okay, der var lige heller ikke noget. Dyr. Skal du bare. Dyr multiplay. Man kan bare tage Minecraft. Minecraft 3. Se så her. Så er der flere sjovt spil her nu. Lige da. Ja. Og så begynder vi bare. Og se, her er der så. Sådan styrer du. Lort. Blok her. Det var hvile sådan der. Det var godt. Nej. Okay, vi skal bare sjove spil. Det kan godt blokke sådan noget. Det kan jeg lige sådan. Roblox. Okay, det er lige. Roblox. Se her. Den her skal vi lige tjekke ud. Thank you.
go. Okay, det her spil. Ja, vi går bare her, så går vi horse. Ja, så. Hopper vi da, der kommer noget fra mig. Ja, jeg går nok også ind for min single player. Ja, lidt senere, cirka. Se, så begynder der at komme lidt op her. Så, den der har jeg ikke. Den gider jeg heller ikke. Den der, den der. Dem. De tre her har jeg. Den der, den der. Har jeg. Og ja, det var lige dem, jeg havde lige. Og så. Det gider jeg sgu ikke med. Så har vi den. Altså det er jo kun fordi at jeg har en PC og skabeler. Måske en sang. Okay, den kan så fint. Det er så godt. Åh. Nej. Vi skal bare lige film og tv, så vi Netflix. Ja. Kan man lige så godt. Okay, jeg tænker bare at stoppe stream, fordi det er ikke sådan helt vildt specielt noget. Eller vi kigger lige, når det gider. Ja, fordi at ja. Det var det for, så det her igen, det bliver sådan til. Se, så kommer det her. Det er fordi jeg allerede har det, så start. Fordi jeg så gør nemlig. Så lad dig kigge. Nå, ja. Jeg tænker, jeg slutter.